Syd for Vissenbjerg ligger Vissenbjerg Bakker. Et stort naturområde med mange søer, store bakker og dybe kløfter. Store dele af området kan ses fra udsigten i Vissenbjerg. Herfra former landskabet sig som en stor trappe i 3 trin ned i dette unikke landskab, også kaldet et dødislandskab. Dette landskab blev skabt længe før der var noget, der hed Vissenbjerg. Vi starter for 18.000 år siden under slutningen af den seneste istid. Efter at have dækket det meste af Danmark under is, er istidens gletsjer nu ved at trække sig tilbage. Terrænet under isen omkring Vissenbjerg er forholdsvis fladt, men dette vil ændre sig, for en stor isblok på 15 x 15 km brækker af gletsjeren og efterlades her som død is. Denne is er fyldt med sten, ler og grus, som gletsjeren mange tusind år før samlede op, da den bevægede sig ned over Skandinavien. En aflang issø dannes henover, hvor vi i dag har Vissenbjerg by. Isen smelter hurtigt, og vand fra floder løber kraftigt frem til søen. Derved brækker vandet isens grus og sten med sig, som aflejes på søens bund. Når isen smelter helt væk, vil dette materiale stå tilbage som øverste trin på landskabets trappe med udsigten som det højeste punkt. Senere dannes en ny issø syd for udsigten. På dette tidspunkt smelter isen langsommere end tidligere, og vandet, der føres frem til søen, har ikke samme kraft. Derfor er det kun isens medbragte fine ler, der ledes frem og ophobes på søens bund. Denne lerflade, også kaldet en lerfladebakke, er grundlaget for trappens andet trin og kan i dag ses som en stor, jævn flade ud fra udsigten. Isen står nu som en dæmning og holder på søens vand. Men som mere og mere is smelter væk, er et sted på dæmningen blevet for svagt til at holde på den stigende vandmængde. Isen brister, og vandet fosser ud. Trykket er kraftigt, og vandet graver en uformet kløft ned i søens bund, og søen bliver tømt for vand over kort tid. I bunden af kløften opstår der et vandløb, som over de kommende 12.000 år er med til at danne en af Danmarks mest markante afvandingskløfter. Afgrunden. Den sidste is smelter væk, og blot ligger trappens første trin. Går man en tur af vejen under bankerne, kan man se de 30 meter høje skrænter, hvor iskanten har holdt søens vand og lerbund tilbage. Sådan har den seneste istid formet det landskab, vi har syd for Vissenbjerg i dag. Et landskab skabt af isen og smeltevandets kræfter.